Par to, altså den skjorte her, den har vi altså set et par gange nu efterhånden, Jeppe Ø, og den er også flot. Den er også flot med noget græsk gud, hyggemis, et eller andet. Altså det er flot, og det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg er lidt tvivl, om jeg egentlig har set den samme skjorte, og prøvet at få den faktisk, men den er hele tiden udsolgt. Det var præcis den her, den er fucking kom på markedet den. Åh, jeg overvejer at købe den, chat. Måske vi shopper fra samme sted, Jeppe Ø. Jeppe Ø, min tøjbror mis. Skal vi gøre det? Ej, må jeg købe? Jeg køber den ikke, men jeg skal lige have fuld skærm hurtigt. Tilbage til Jeppe Ø. Jeg tror, den er vild den her, for den har altså mange, mange, mange visninger allerede. Altså 41k på 7 timer, og det er ikke den ægte stat, det her. Det er bare, hvad YouTube viser. Så den har nok i hvert fald 50-60k lige nu. Ja, derfor kostede ferien 100.000 kroner, og Preuss, han betalte ca. 90.000 af dem. Lad os se. At Cubon-vloggen er her endelig. Hvis du ikke har set part 1 endnu, så gør det. Der vil være link i beskrivelsen, for så giver den her video meget mere mening. Og hvis du ikke har gjort det nu, så tryk på den røde knap hernede, fordi det er sommer, og jeg kommer til at vlogge det meste af sommeren. Og de her vlogs bliver meget sjove. Så subscribe til mig, det er pissehammer gratis. Bliv en del. Og Jeppe, undskyld for sidst, men vi har selvfølgelig subscribet. Nyd videoen. Hey! Preuss, Ølgaard, FC Svinet og Ludo Svinet. Ja, glad mand. Godt stå. De kører rundt i Lamborghini igen. Jeg var glad til at se, hvad der sker i den her video. Jeg er sikker på, at der kan ikke umuligt være mere content for det her. Fordi der var så meget content i den første video. Så lad os prøve at se. Ja, vin. God lasagne der. Mere hygge. Hygge carbonara. Ja, ja. Preuss, hvad er planen nu? Det er, at vi skal holde noget hyggefest for en masse... Vi skal holde noget... Preuss, han er allerede helt væk. Ja, vi skal holde noget... Vi skal holde noget... Ja, Preuss, den er faktisk også fed, den her skjorte her. Hyggefest for en masse muffekatter. En masse muffekatter. Er det et nyt ord? Er det lidt sjovt, fordi muffe, det kalder jeg min morfar. Jeg kan ikke tænde fortorven, den er en lille tøstår. Lille tøstår, siger han. Eller så bliver tøstår måske fornærmet i 2023. Man skal virkelig passe på med at trash talk ladies. Man kan hurtigt komme til at komme ind i den der krænkelseskultur. Og det her, det er sjovt. Jeg har en historie. Hvor har vi Belvedere henne? Preuss drikker Belvedere der. Og hvad har Dingo fra her? Belvedere. Han har bundet hele den her Belvedere derovre hjemme ved ham sidst i lejligheden. Udover det, så har han også haft enden af den her op i numsen. Ikke helt op, men den var lige op at smage. Det er en lille tidhistorie. Okay, jeg skal være helt ærlig. Det var mig, der tog den op i numsen. Og det er fordi, at den er jo sindssygt, den her Belvedere-flaske. Og så sådan en, Preuss, du må ikke godt få den her flaske, så er Preuss. Nej, det skal du bare ikke, fordi... Jeg fandt metoden, hvorpå jeg vidste, at han aldrig nogensinde vil have den igen. Jeg tog min baller, så spredte jeg dem, og så tog den her op. Ikke helt op, men lige op i kanten, lige smage. Så sagde han, den der flaske skal jeg aldrig nogensinde røre ved igen. Hvis der ikke har råd til ting, så skal I bare tage med numsen. Jeg har de sjoveste Snapchat-videoer. Så hvis I husker at like og subscribe hernede, så kan det være, at jeg liker de Snapchat-videoer i næste video. Lad os se videre. Breeze og guden Mads undrer mig ikke. Rimelig læk. Altså, det ej, hvor ser det også bare fedt ud, det her. Det ser så fedt ud. Åh, her. Ej, det er et sygehus. Og I smadrede ikke noget, vel, Preuss? Okay. Hvor har I fundet dem herhenne? Hvor har I fundet dem herhenne? Det vil jeg rigtig gerne vide. Det ved du ikke, Preuss. Du ved godt, hvor I har fundet dem herhenne. I har gjort et eller andet for at lukke dem. Det ved jeg. Altså, kunne de snakke dansk? Eller hvad sker der? Eller var det dansk hele vejen? Hello, very nice to meet you. You have nice titties. Og ham derovre, han er åbenbart vodka master. De danskere! Han er vodka master! Ja, det kan jeg fortælle jer, tøser. Han er vodka ministeren, den Preuss. Okay, bundekonkurrence. Ej! Nej! Hun er maskine jo. Der er ikke noget mere pinligt end at tabe i bundekonkurrence til en pige. Og det er ikke for at skulle sige noget negativt om piger. Man skal kunne slå en pige i bunden. Selvom de er mere vant til at sluge. Prøv at se vodka master her. Jeg har det godt. Nej, hvad sker der her? Mads har lige haft bukserne af. Og Preuss, han siger, han har det godt. Preuss ligner, han lige har været i himlen. Vi har det godt. Det synes jeg er vildt, det her. Han sidder med slet smil herovre ved siden af Gram. Se, hvad den så skifter til. Mads tager sine bukser på, lige efter Preuss siger. Vi har det godt. Jeg vidste det. Hvad sker der her? Jeg får synes ondt i maven bare at kigge på det. Jeg forstår ikke, hvordan I kan holde til det, Preuss. Altså, det er så hårdt at drikke så meget. Hvis du var så stiv, som du var på den video der, inden I tog ind i byen. Ej, jeg har ondt i din mave. Ikke en burger. Masser af en burger. Og nu har vi tre. Yeah, you wanted a million and you saw it. Klokken blev 4, og det er møghamrende godt hver dag, så jeg synes bare lagt ved poolen, ikke lavet en skid, bare fået noget farve. Jeg blev Møllermissen! Hvilket er lidt nederen, men sådan... Tobe, mand! Skal der for os? Hvad fanden er du her? For helvede også, mand. Hvorfor er du på Kypern? Hvorfor er du på Kypern? Det er jeg super fedt. Lol. Og drengene?
Ej, men for helvede, mand, så tager man 3000 km væk fra dig, så... Kunne du ikke have taget til et andet? Altså, Tyrkiet er lige herovre. Han tager damen med. Det hedder på Kyber, det er ikke i Kyber. Nej, det er for sjovt. Slap nu af, slap nu af. Det er ikke opsat, nej, det er ikke opsat. Mega tilfældigt faktisk. Og, vi skulle lige tjekke jer ud, altså. Ja, er du sindssyg. Der er en strand lige hernede, altså sådan... Der er en stang hernede, og så filmer han på Mads og Gram. Det er altså noget af en kinky tur, det her. Der er en stang hernede, og så er de bare på vej derned til den stang. 50 meter den der vej, og vi har ikke været dernede endnu, så vi går lige ned og lige smager på den. Smager den godt, smager... Smager på stangen? Vi går lige ned og smager på stangen. Går lige ned og lige smager på den. Vi går lige ned og smager på den. Smager den godt, smager den dårlig. Smager den godt, smager den dårlig. Find ud af det lige nu. Det håber de er klippet ud, når de skal smage på stangen. Præcis var en pause 24-7. Hvad er det for fucking lort? Ja, men det er altid lort, sådan noget der. Bror, det er jo morgen. Spatten hernede, ikke? Det er ikke 12 euro værd. Ubanet. Vi aftalte ham, der fucker op. Han tager lige vodka shot, så det var godt. Godmorgen. Ej, de drikker bare videre. De drikker bare videre. Hvor er det sindssygt. Puh, storytime. Undskyld, du pauser hele tiden, Dingo. Jeg var også på sådan en sindssyg psykotur her med gutterne. Ikke de her gutter, men nogle af mine gutter. Og der drikker vi også 2 dage i streg. Jeg fik alkoholforgiftning. Så kørte vi op i bjergene. Det var på Kreta. Min mave, den bulede ud. Når man trykkede på den, den var sten fucking hård. Så jeg troede, at jeg skulle dø. Og så på vej ned, så siger jeg bare, at jeg skal brække mig. Og så når jeg kun at rulle vinduet halvt ned. Forestiller en meter kebab gange 2, så fløj det ud med bræk. Så anden brækstrål, når jeg lige rulle vinduet lidt ned. Og så udover. Det var så sindssygt. På en uge skal jeg max have 2 byture, hvor vi går mok. Jeg kan ikke holde til mere. Nå, lad os se videre. Tups, skal der Camilla med i byen i aften? Nå, er Camilla med? Jeg håber, de putter mig, så ja! Så, hvad vil du gøre, bror mand? Hvorfor står Tobias bare som sådan en lonely guy derovre? Det går op i øjnene, mand. Jeg vil lige op og handle med vores allesammens kære, Coisito, og han tabte hovedet fuldstændig. Køjs for helvede. Og se. Åh, ja. Sidste aften det her. Og så køber han bare. De andre, de gav vel også noget. Det var ikke bare sådan, at du brugte alle dine penge. Vi skal være ude. De gav forhåbentlig også noget. Det der køleskab skal være tomt. Det er must. Ellers har vi fejlet missionen om. De gav ikke noget. Nogensinde. Det er rigtigt. Tobbe kommer også over og hygger lidt. Udover Tobbe og Camilla, så har Gram. Vi delte det op. Ja, altså der kommer jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 norske fjelle. Og en gut. Så ja, vi bliver... Kommer der 9 norske damer? Ja, vi bliver mange mennesker. Vi bliver, hvad er det, 16 mennesker? Norske damer er de bedste. Nej. Hvorfor vil jeg gerne være her? Jeg skal med næste gang. Norske damer er det frækkeste på jordkloden. Norsk bedste svensk er også godt. Må vi se her? Det er godt gået ind. Godt gået ind. Jeg skal altså have nogle historier, Krøjs. Jeg skal have storytime, for jeg ved, der er sket nogle ting her, som sjov nok ikke er med i videoen. Og jeg skal høre det hele. Krøjs, enten så sender du indtalte til mig lige nu, eller så snakker vi bare om det hele, når du kommer hjem her om en måneds tid. Nej, hvad skal du? Det er Møllers dame. Hvad har hun? Hun må tænke, hvad er det her for en gale anstalt, jeg er kommet hen til? Kom ikke hjem i aften. Nej, det gør jeg ikke. Hvad siger hun? Camilla, din kæreste er mega fuld nu. Jeg får ham ikke hjem i aften. Jeg får ham ikke hjem i aften. Betyder det, hun godt ved, at han skal være utro med en svensk pige? Det er så vildt nok åben forhold, de kører der, Tobi og Møller dame. Varmen gør alt, bror mand. Man bliver så liderlig. Man bliver så liderlig. Okay, jeg misforstod dem. De er ikke fra Norge, de er fra Sverige. Super akavet, men det er skide godt. Jeg fatter ikke en skid ved det. Nej, og det er nemlig det der problem, fordi snakker de norsk, så kunne man godt forstå dem, men svensk, det er sværere. De fatter ikke noget, hvad vi siger. Vi snakker engelsk, og det er skide godt. Det er Krøjs bare ikke tilfreds med. Han har bare lyst til at nikke den, men skal være en. Jeg fatter ingenting. Du er verdens bedste. Kom, Krøjs, du er verdens bedste. Åh! Kom, Krøjs, du er verdens bedste. Ciao, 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 åbenbart. Ej! Nej, hvad sker der? Tobi, for helvede. Der var et eller andet fucking
den fede svin, og det siger jeg, fordi det var han, der taklede mig. Jeg har brød op på hele mit fucking ben og brækket min ankel. Jeg har ikke brækket den. Jeg har måske revet nogle ledbånd over, det er det. Ej, hvor sygt. Den er stor og lang. Åh, det er Madsen Gaming, og det er ham, der gambler på fuld tid. Hvorfor et gambling-billede? Godmorgen. I dag er vi mindre friske, og vi skal faktisk være ude af det her hus her, nu her faktisk, 2 minutter siden. Vi kommer til at gøre det. Sådan her, det er faktisk møghammer, det tager aflyst. Ej, I har vel fået en kæmpe bøde så? Der ligner lort over det hele, det kan jeg lige sige. Hej, Gram. Er vi friske? Kan du ikke efterlade mig også? I har fået en kæmpe bøde, når man ikke rydder op efter sig. Det ved jeg, det har jeg. Spørgsmålet er, hvor mange 1000 kroner, der var rengøring med? Chok, når de kommer og ser det her hus igen, der er jo sygt. Okay, sygt nok, man bare kan efterlade det sådan her. Solen skinner, humøret. 100.000, jo, der stod vel ikke 100.000 kroners bøde bare. Jeg er vildt, vildt træt. Godmorgen. Hej. Altså, jeg har slet ikke haft tøve med nogle af dagene, men i dag, wow. Hvor var Mads en? Han er fan i de to mest klamme hold i verden, Tottenham og FC. Vi siger tak for den gang til den sygeste villa. Og men til det er fed nok trøje der, faktisk. Nej, ringer kan det ikke oprydning. Det er det. Spørgsmålet er, hvor høj er Krøjs promille her? Jeg vil sige 2,5 måske. Og jeg tror simpelthen, at vi er fremme ved den nye villa. Wow, jeg har det dårligt. Og wow, hvor er der varmt, mand. Det var da fuldstændig. Skal der være så meget sol her? Kost, det er den jo. Så vi ankommer. Det ved du jo godt selv, skat. Den er helt fair jo. Helt fair. Det vigtigste af det hele, det er, der den her. Wow. Kost, han går rundt som en detektiv, siger. Kan jeg altså tage nogen med ham bag her, og kan jeg flække hende herom, eller hvad? Vi kan ikke tjekke ind endnu. Møgnederen. Vi har lige 5 timer, vi lige skal have slået ihjel. Og det magter man på ingen måde jo. Vi kan ikke gå ind endnu. Dem der bor før, de er vist lige tjekket ud. Så ja. Hvad gør vi nu? Hvad gør vi nu, bror? Vi skal lige over og fylde nogle buckets op med noget benzin på. Og så skal vi ind i byen. Han har spist, tror jeg. Og så klarer vi det af. Jeg tror, vi er over senere. Men ham derovre, ikke også? Jeg tror virkelig ikke, han har det godt. Grammo. Hvad siger vi? Højs for helvede. Har vi? Skal vi have en solvand? Ej, hvor jeg glæder mig til at høre historier fra gutterne. Lav en lækagevideo. Så på klokken 7, vi har brugt hele dagen i dag på bare at krasse, sol og bade i poolen. Du har altid der lavet. Som I kan se, sådan der, sådan har vi det i dag. Altså shit, hvis jeg smadrer ud. Hvad fuck sker der? Jeg har fået anbefalet en restaurant, som hedder... Pandoras æske med kyberen, gutter, ja. Et eller andet. Så vi prøver at give det et skud. Det skulle være møg lækkert, så... Ja, se hvad det kan. Se hvad det kan, bror mand. Jeppe. Jeppe, ja. Jeppe. Henny with the soda. Hey. I've been on a roll. I've been taking tall. I just wanna roam. Hun lagde servietten på skødet hos os alle sammen. Jeg tænkte også lige, har tabt hun den ikke lige? Hvad sker der? Er det blevet en rødhår, eller hvad? Det er simpelthen for mærkeligt. Det gad Krøjs ikke. Ja, ja, jo. Hvad siger du til det, Krøjs? Glæder du dig? Der er mange ting, jeg ikke er bange for, men det der, det er jeg bange for. Altså, han sidder og synes, der ryster derovre, han er sådan, den er fucking levende. Og så vil de google det, de er levende. Så vi sidder og levende ting nu her om. Det er det skide godt. Hvad? Hvor klamt! Ej, hvor varmt. Er der noget, heller kasser det sådan alt godt fra havet? Alt sådan noget der muslinger og svampe og altså... Muslinger, jeg har faktisk aldrig smagt muslinger. Og det skal jeg bare heller ikke bede om. Jeg tror, det er rimelig delikat, hvis man kan finde ud af at spise noget. Krøjs, han hader dem bare, mand. Hvad laver ham der? Fronter han masser, eller hvad laver han? Det er der lørdag her i Kypern, og der er simpelthen en Champions League-finale. Vi har selvfølgelig sat os på sådan en bar, hvor der er kæmpe store skærme. Vi får nogle pisse lækre pladser. Hvad så har du? Tak, slut. Jeppes video, halvdelen, det er bare musik og gode vibes og damer og sådan noget, hver gang. Verdens tyndeste mand ligger her. Verdens tykkeste mand. Verdens tyndeste mand ligger her. Nu synes jeg til kloven. Det har været nogle hektiske dage. Åh, kloven. 6 dages druk i streg, prøv at sige til jer. Her kommer den anden afdankede ged. 6 dages druk i streg, det kan jeg ikke. Altså, det vil simpelthen ikke kunne. Vise dem udenfor. Så. Ej. Jeg forstår ikke, I kan holde til det her, gutter. Jeg forstår ikke, I gider det. Det er jo så vanvittigt, det her, altså. Det var i går. Så vanvittigt. Det er senere på kanalen.
Fuck, der er også mange breezer. Men alle har været med, og vi har den grad været med. Møj griner en tur. Tak for alle minderne, drenge. Det var fandme sjovt. Hvorhenne du gerne vil have os til at rejse hen? Og hvis du ikke har gjort det nu, så tryk på den røde knap hernede, fordi det er rejs til Tøring. Sommer, og jeg kommer til at vlogge det meste af sommeren. Og de her vlogs bliver møj sjove. Så subscribe til mig, det er pissehammer gratis. Det var en god video. Det var en god video. Skal vi give Jeppe og de andre gutter en hånd? Drik 6 drage i streg. Det er fuldstændig vanvittigt.